Sidst vi var i Simon og Simons værksted, der snakkede vi om, hvordan man servicerede en forgaffel, og denne gang snakker vi om, hvordan man servicerer en bagdæmper. Det første, du selvfølgelig gør, det er, at du får afmonteret bagdæmper for din cykel. Det er ja, den eneste måde, du kan få det gjort på. Det er lidt forskelligt fra cykel til cykel, hvordan du egentlig afmonterer bagdæmperen. Som regel bare nogle bolde og lidt spændeskiver. Så det er ganske simpelt, når du står med det. Når du så får bagdæmperen af, og du skal til at lave service på den, så skal du endelig for guds skyld huske at fjerne luften fra den. Ellers så siger den bumme. Så af med topkappen. Og brug en lille umbraco til at lige tage luften ud af den. Sådan der. Når luften er taget ud af den, så er bagdæmperen egentlig ganske ufarlig. Så kan den ikke springe op i hovedet af dig, eller gøre et eller andet uforudset. Så skal du skrue airshaftet af. Det sidder bare i et gevind, sidder i airshaftet ned i eyelettet. Så det sidder bare med et gevind, så det skal skrues af. Jeg vil sige, hvis du glemmer at tage luften ud af den, så er det nu den siger bange. Men hvis ikke du har taget luften ud af den, så vil den her også være noget sværere at skrue af, for jeg er så meget tryk ind i kammeret. Så af med den her og træk airshaftet af. Sådan der. Nu er det en lidt speciel bagdæmper, vi har med at gøre her. Det er det her reactive bagdæmper, så den er lidt i en kategori for sig. Der sidder en bottom-out klods her. Det plejer som regel bare at være en lille gummiring, men fordi det er en så voldsom bagdæmper, en stor enduro-bagdæmper, så er den noget større i den her. Der er ikke som sådan noget service på den. Tør den af nu, hvor du alligevel har det skilt ad. Brug noget dispray clean til at få desinficeret hele bagdæmperen, så du får skidt, snavs, olie, gamle rester og alt muligt, der ikke skal være der, at du får det ud af den. Lige med den her, der er faktisk ikke sådan super, super meget service, du kan lave på den. Selvfølgelig så skifter vi pakning og skraberring herop. Det gøres med en spids genstand, hvor du stille og roligt, igen tager stille og roligt, får den vippet ind og får vippet skraberingen ud. Du må endelig ikke presse den for langt ind, så du får ridset det her op. I de lidt mere voldsomme bagdæmper, som vi står med her, der vil altid være en skrabering, eller to skraberinge og en O-ring. Du skal være opmærksom på, at på de lidt igen voldsomme bagdæmper, som dem her, der sidder der to skraberinge i forskellige størrelser. Der er en tyk skrabering, som ligger nederst, så ligger der en O-ring imellem, og så er der en tyndere skrabering i toppen. Når du piller dem her ud, så skal det ikke bare smides i skraldespanden. Så kører du komplette kit som det her, hvor der er alle de skraberinge, O-ringen, der skal være med. Der er noget specielt dynamic seal grease i til at lige fedte O-ringen op. Og så er der selvfølgelig noget olie, som er det, der skal ligge ned i bunden af dæmperen. Der sidder den her anden bottom-out klods i den. Og under den, der er en lille mellemlægsring. Og så sidder der to, i det her tilfælde, to air tokens. De kan lige vippes op og tages ud på de fleste bagdæmper. Der er også nogle, hvor det er fastmonteret, så du ikke kan tage det ud. Når de to er taget ud, så ligger der en lille O-ring hernede, som ligger rundt i kanten. Den skal lige vippes ud af den rille, den ligger i, og tages op. Når den er taget op, så skal I lige have det gjort rent hernede i. Både dernede, hvor O-ringen lå, men også for at sørge, at gevindet det er rent, når I skal til at skrue det sammen igen. Så skal I have den nye pakning i, den nye O-ring. Og det kan godt være en lille smule svært at få den til at sidde ordentligt. Det er måske en god idé, hvis man ikke gør det hver dag, at du tager et billede af, hvor den sidder, så du er sikker på, at den kommer til at sidde det samme sted. Og det samme, når du generelt bare begynder at skille dine ting ad.
tag et billede af det, for at være helt sikker på, at det kommer til at sidde det samme sted igen. Sådan der, så sidder O-ringen ordentligt. Så skal I huske at tage jeres R-tokens i igen. Den skal sættes ind. Klikkes ned på plads. Den siger lige et lille klik, så kommer den til at sidde ordentligt. Sådan der. Og så skal det hele bare ned og sidde sådan der igen. Så skal vi til at have sat skraberingen og O-ring i. Tør det nu godt af, så jeg er sikker på, at der ikke sidder lidt snavs og ridser inde bagved. Og så er det så nu, vi skal huske, at det skal sættes i rigtig rækkefølge. Der var den tykke skraberring, der lå nederst. Så ligger der en O-ring. Og den tynde skarpe ring ligger øverst. Og det er jo igen forskelligt fra bagdæmper til bagdæmper. Det er bare lige sådan der nu. Igen, tag et billede af det, hvis I bliver i tvivl, så I er helt sikre på, at det kommer til at sidde ens. For hvis den ikke sidder ordentligt, så kommer bagdæmper til at køre forskelligt. Efter det, så er der R-kanen, der skal lave service på. Start altid med at tørre den af, for alt det gamle fedt og alt det gamle olie, som ligger herinde i, det skal meget gerne ud. Efter det, så sidder der nogle skraberinge, nogle O-ringe heroppe. Lige den her, der sidder en O-ring nederst, så sidder der en skrabering, og så sidder der en O-ring, som også fungerer lidt som en skrabering oppe i toppen her. Den piller vi også bare ud med sådan en tandlægetang, som vi kalder det. Det skal også gøres forsigtigt, så de ikke kommer til at ris selve R-kanen. Sådan der, ud med alle tre genstande. Få det tørt af ind i den slisk, de lå i, så der igen ikke sidder noget og ridser. Og så skal vi så være sikre på, at vi får sat det i på samme måde igen. Her der sad O-ringen her. Den sad nederst. Oven over O-ringen, der sad en skraberring. Men her først i med O-ringen. Dernæst i med skraberingen. Den kan lige presses lidt sammen, så den er lidt nemmere at få til at ligge rigtigt inde i slisken. Sådan der. Og til sidst på med den her. Sådan der. Så skal I huske at til allersidst få sat jeres O-ring på, så den skal I bare lige gemme, så den er let at komme til igen. Husk at sætte bottom out i igen. På sådan der. Og så skal I bruge de her special afpassede mængder af olie, som der altid følger med. Ned i siden af eyeletten her, sådan at I får olien til at ligge nede i bunden af dæmperen. Sådan der. Bagdæmper fedt, hvor det er en rigtig god idé bare lige at tage lidt på fingeren og lige smøre det på O-ringen. Også sådan, at skraberingen den kommer til at sidde lidt nemmere sammen, så I ikke får bøjet den, når det er så snart I putter R-kanen på. Bare lige et tyndt lag hele vejen rundt, og det samme gør I i R-kanen her. Når I så skal til at have den på, så sætter I den nedover, så sørger I endelig for at lige presse de her skraberinge lidt ind, så de ikke bliver fanget imellem selve bagdæmperen og så R-kanen. Så den sætter jeg ned over sådan der. Får den til at passe heroppe i toppen. Og så skal den ellers bare lige lirkes nedover. Når I så har fået den nedover, så vil der altid være noget modstand, at den vil hoppe op igen, når I slipper. Så der kan I måske være to mand til det, hvis det er lidt noget bøvl.
Ellers så gælder det om at få den presset ned, mens du drejer, så den får fat i gevindet. Så snart den har fat i gevindet, så er det ikke noget problem. Så er det bare at skrue den fast. Når den ikke kan kommes længere, så tager jeg bare lige ved og ligerer den et sidste ryk, så jeg er sikker på, at den ikke falder af igen. Så skal I huske at få sikringen på igen. Sådan der. Så er der lige på den her bagdæmmer, fordi det er en lidt speciel reactive bagdæmmer. Så er der den her, som skal monteres til allersidst. Den sidder bare ned i et gevind i bunden. Og så skal den lige spændes fast. Det er egentlig bare den, der i det her tilfælde, det er den, der bare gør, at bagdæmmeren den kan ligesom sidde fast i rammen. Når det så er gjort, så skal vi til at have en gaffelpump. Skruer man ind over, til gevindet ikke er længere, så den bare er skruet helt i bund. Det er der omkring. Og så pumper I den op. Pump den op til 50 psi, så er jeg helt 100 på, at den er skudt helt ud til fuld vandring. På med ventilhætten. Og så bare lige få den tørt af og få den til at se pæn ud, når jeg nu alligevel har den afmonteret for cyklen. Det var sådan, I lavede service på jeres bagdæmmer. Husk nu igen, det er lidt forskelligt fra bagdæmmer til bagdæmmer, hvordan det bliver gjort, om det er Fox eller RockShox. Men det er sådan, basically den måde, det bliver gjort på. Så jeg håber, I fik noget ud af det. Husk nu, at vi har lavet en playliste med alle de andre værkstedsvideoer, vi har. Så der kan I få lidt tips og tricks. Og ellers så kan I kommentere ned i kommentarfeltet, hvis I har nogle ønsker til, hvad vi skal lave. Og ellers så giv os et subscribe her, så vil I blive rigtig glade. Så jeg håber, I fik noget ud af det i dag.